Klokken den er tidligt og meget fra, at vi skal ud og cykle nu. Hun skal i vuggestue. Vil du sige hej? Hej! Så er vi kommet hjem. Jeg tog bussen hjem. Så kigger jeg i min postkasse, så har jeg fået to søde stykker papir her. Det er de mest kogeren breve, jeg nogensinde har fået, de her to her. Jeg kan prøve at læse her. Det er to, altså den, tror jeg, jeg er rimelig sikker på, at den kommer fra den samme mand. Det kommer jeg sat lidt random og sådan noget. Ingen slags intet menneske eller menneskelignende væsen er over ved siden af eller uden om vores lov slags lov på denne jord. Og inklusive heller ikke politikere, militære slags militæret, politi slags politiet, FBI, CIA, KGB, præsidenter, statsminister, banker, industrier, eliter, illuminati eller andre former for skjulte selskaber. Så det her, det handler om, jeg tror det er en ting, han har tænkt meget over. Hvis du i for eksempel henter 1 eller 1000 liter havvand i en stor plastikbeholder. Nå, det piber! Sagde du og snappet? Jeg skulle lige tage. Grin. Jeg er på vej ned i Power. Jeg er lige kommet frem til, at jeg gider ikke at hænge fjernsynet op. Jeg synes, det kommer alt for højt op at hænge. Så jeg vil egentlig bare gerne lade det stå på TV-bordet. Så jeg vil lige nu gå ned og bytte den her wall, eller væg-tings, jeg har købt til at hænge fjernsynet op. Koster alligevel 500 kroner, gav jeg for den. Så jeg synes, det er dumt at bare lade den ligge, hvis jeg alligevel ikke får det op at hænge. Så det vil jeg lige gå ned og få pengene for. Så har vi fået penge tilbage for det, den væg-opslag der. Det er så sådan noget, der skal gå ind over kortet, så jeg får dem et par dage. Men det er fint nok, så skal vi ikke tænke på den. Jeg tænker faktisk lige at gå ind i Power og se, om de har et tastatur, fordi mit andet der, det er fuldstændig smadret. Det er sådan gammel lidt, jeg bruger, fordi jeg kom til at tage øl ned i det andet. Så nu skal jeg lige prøve at gå ind og se, om de overhovedet har noget andet, der er noget værd at kigge på. Og der var sgu ikke rigtig noget. Lad os komme hjem. Jeg prøver lige Elgiganten, bare lige sådan, vi har hældt det andet. Nå, må jeg så komme hjem med et nyt tastatur, der kan lyse og blinke og alt muligt smart. Og så larmer det helt vildt. Prøv at høre, når man trykker. Nu vil jeg lige pakke det op, og så skal jeg faktisk over og hente Freja i vuggestuen, for det er ved at blive tid til det. Jeg svitter! Så har vi fået hentet hende her, Freja, tykkepigen her. Og nu skal vi op og slappe af, for jeg er ved at dø. Når jeg ringte tidligere ind til posthuset, der sagde de, at jeg først ville få pakken i morgen. Men nu har jeg fået pakken. Skal vi pakke den ud, Freja? Som I nok kan se, så det jeg har ventet på, det er en rimelig hissig bærbar. Jeg har ikke så meget styr på indmaden på en computer, men jeg ved i hvert fald bare, at den her den er rimelig hissig. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder helt præcis. Det er MSI, et eller andet. I kan lige få navnet op her til jer, der er nørder. Der. Der er navnet. Kan I se det? Så kan I slå det op, alt det lort, der er i og sådan noget. Hvis der er nogen, der vil se det. Den er i hvert fald rimelig gal, den computer der. Så jeg skal bruge den til at redigere på. Nej, jeg kan ikke huske, hvad det sidste var, jeg filmede, men Freja, hun sover nu, og jeg har redigeret de to videoer, jeg skulle i dag. Jeg kan ikke engang huske, hvad det sidste var, jeg filmede, så jeg kan ikke redigere en opdatering, men der er ikke sket noget vildt. Nu sidder vi og ser en anden film, og så skal vi i seng. Klokken der er nemlig 00:00 lige nu, og jeg skal op klokken 07:00 og ud at cykle. Og det bliver rigtig hyggeligt. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej, Louise. Hej hej. Skal vi se hånden op foran? Oh, hi.